41, det har godt nok ændret sig der. Ja. Jamen altså stemningen, det var jo der sidst i 60'erne stadigvæk, det var jo pigtrådsperioden, ikke? Hvor at der netop var pigtrådstempler blandt andet her i 41, men også i Nyhavns 17 og i Skipperkrogen. Så det var meget inden dengang. Så vi begyndte at skrive nummer selv. Faktisk fra start af, vil jeg sige, 69-70. Og så kom jeg med nogle sange og spillede dem for drengene. Så sagde de, det lyder helt smart godt, men vi mangler jo en tekst, sagde Paul. Jamen, det kunne han godt finde ud af. Fate has set me free, yeah. Set me free, leave me alone. Musikhjørnet, det var jo et faktisk seriøst klassisk program, men dog skulle der være et enkelt pop-beat-indslag, ikke? Og det var ham, Niels Carl Nielsen, produceren, der producerede det i sin tid, ikke? Det var meget intellektuelt. Ja, det var det. Men altså, så blev vi inviteret ind og skulle spille, altså i den første udsendelse, et beatnummer naturligvis, og fortælle lidt om pladerne og hitlister og så videre, så videre, ikke? Gruppen, den består af, lad os nu se en gang. Sangeren, det er, han hedder Torben, og klaveret over hjørnet, han hedder Erling, og gitaren, det er ham der, han hedder Gert, og trommerne, det er Paul, og basgitar, han hedder Jan. Og I har lavet nogle plader, jeg synes lige, vi skal høre, hvor mange I har lavet. I har lavet... Okay. Jeg har 5 singleplader. I har 5 singleplader. Og der er et par stykker af dem, eller hvor mange er det? 2? De 3 af dem, ja, har vi haft på top 10. På top 10. Hvad betyder det, at man har en plade på top 10? Altså, hvad betyder det for salget? Eller får man den på top 10, fordi den er solgt godt, eller hvordan fungerer det? Nej, det er stemmesedler for folk, der lytter til programmet. Aha. Det har også indvirkning på salget. Hvis de kommer på top 10, så har sælger pladerne godt. Altså, har det så meget indvirkning på salget, som man virkelig kan mærke? Jamen, så hører folk dem så mange gange, så kører de pladerne. Ja, men kan I mærke det, når en plade er på top 10, så sælger den altså meget, meget bedre? Ja, ja. Nå. Så får vi også flere jobs. Aha. I efteråret 73 var vi på en stor, omfattende turné i England. Jeg tror, der var en 3-4 uger, ja. Vi var afsted, og man spillede hver dag. Og der en og på, kørte langt pokker. Ja, ja. Kørte mindst 500-600 km en dag fra job til job. Nå, men en dag, vi havde lidt fri i London, så skulle vi jo derned, var det Carnaby Street, yep. Og det hele foregik med, ja. Med det smarte tøj, ja. Og kunne hjælpe med. Dernede, hvor vi skulle købe vores støvler, der så vi... Alvin Stardust. Alvin Stardust, ja. Kom i det kluns, vi lige havde set ham, ja. I top i fjernsynet. Var på gaden. Ja, det var han rundt det på gaden. Det så egentlig ud, ikke? Ja. Så der også noget tøj der, det skal vi skal også have noget i den stil. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Vi begyndte at tage alt det der klods på. Der kunne vi være alle steder rundt omkring i landet. Og der var ikke nogen sure miner, men der var altså folk, specielt i provinsen, der flippede lidt ud over vores tøj. Der skete altså også det, at på det tidspunkt, der kom alle de her popblade, kulørte, med fotos, ikke? Altså idolbilleder, som det hed så smukt, ikke? Og vi var altid med på den værste, ikke? Så vi blev altid fotograferet ligegyldigt hvad, ikke? I vores nyeste smart clothes. Vi har altid forsøgt på at tage nogenlunde smart tøj på scenen, fordi det kan vi bare godt lide. Og vi synes også, at folk skal også have lidt farver og sådan noget at se på. Og tøjet og sådan noget, det blev vi inspireret af, ikke? Af Sweet og de der engelske ting, Gert glitter og så videre og så videre. Jeg synes også, på enkelte sange, vi lavede, var vi også inspireret af den engelske, ja, det er eller Sweet og... Ja. Med sangen som for eksempel Let's Go, Let's Rock and Roll, ja. Og Striptease. And then there's someone who agrees
blev inspireret i mange retninger. Ja, altså vi prøvede at følge nogle strømninger, ikke? Ja. Blandt andet lavede vi det første reggae-nummer, vi har påstået, danske reggae-nummer, Little Kitty, ikke? Som blev en stor succes i øvrigt, ikke? Og det var fordi, at vi netop og vores trommeslager sad og købte nogle plader i London med reggae-musik, og vi synes det var sådan en dejlig spøjs rytme, det der. Og hele andet kendte også, havde jeg sagt, ikke? Jeg tror, at på det tidspunkt, der skulle noget nyt til. Jeg tager stadigvæk ud og optræder, og lever stadigvæk af det, ikke? Og skriver stadigvæk sangen. Og ja, der er stadigvæk gang i den gamle popsanger. Paul, han har jo sådan et firma, hvor han importerer plader og CD'er og alt muligt, ikke? Som og har lidt forlagsvirksomhed. Forlagsvirksomhed netop, ja. Jeg så stoppet med at arbejde. Jeg var kontormand i Frederiksberg Kommune, hvilket jeg var meget glad for i øvrigt. Men det er jeg så stoppet med. Og Jan Kanstrup, ikke, han er også noget tv-producer. You and me forever. You and me together. Together forever, forever together. You and me forever together. Switching.